Jeg står her med sådan en rigtig skøn grøn plante. Sådan en monstra type med sådan en helt mos belægning på grenene, på bladgrenene her, og det er utroligt dekorativt. Men jeg vil egentlig ikke rigtig have den ind i stuen i sådan en lidt kedelig og grim sort plastikpotte. Så jeg vil lige vise, hvordan jeg egentlig lige sætter den over i en anden krukke. Når man nu skal tage en beslutning om, hvilken potte eller krukke den skal stå i, den her nye stueplante, jeg har købt, så er det faktisk rart at have et udvalg at kunne vælge imellem. Størrelsen på selve krukken, den går jeg altså også lidt op i at eftersøge, fordi det er nemlig ikke lige meget, hvor stor den krukke er, når man skal potte sådan en helt fin plante op her. Fordi hvis jeg nu sætter den her ned i den her første krukke her, så kan jeg se, at der er en lille smule luft hele vejen rundt. Og jeg vil også have mulighed for at kunne hæve den lidt, og derved så kunne fylde en lille smule jord i bunden af potten. Så det er sådan en form for ompotning, hvor jeg egentlig tilfører noget frisk jord og sørger for, at rødderne de kan vokse sig fine, og planten trives optimalt. Og så kan jeg jo igen til, når der er gået et år, sådan februar måned er faktisk en god måned at lave de her omplantninger på, så kan jeg tage den ud af min krukke, og så vælge en krukke, der er en lille smule større i diameteren, og så kom den over igen, og så på den måde omplante min grønne plante hvert år. Når man skal have den her plastikpot af, så er det en god idé sådan lige at motionere den lidt. Lige varme den lidt op og få jorden til at slippe kanten lidt. Fordi det er med forsigtighed, at man skal løfte den af. Man kan også se i bunden, at rødderne stritter ud, og det kan være en god idé lige at frigive dem der. Og her der kan jeg så se, hvor fint et rodnet planten har. Og det er jo alle de her rodspidser her, som jeg gerne vil forkæle lidt. Og derfor vil jeg fore min nye krukke her med jord i bunden og op langs siderne. Så booster jeg sådan set plantens lyst til at vokse videre og den mere top og blive stor. Så det er ganske simpelt lige at fylde lidt jord i bunden af den krukke, jeg har udvalgt mig. Og så placerer planten, så den stadigvæk er til at give vand. Og så lige med lidt god jord fylde ned omkring den og lige trykke let til. Så mangler jeg bare at finde en underskål, den kan stå i, så den ikke laver mærker på reolen eller i vindueskarmen, hvor den nu skal stå. Og den her plante, det er jo en plante, som slet ikke har brug for så meget lys. Så især her i vintertiden, der er det en nem plante at have. Og når det bliver mere solrigt og sommer, så flytter jeg den lidt længere ind i stuen, så den ikke får for meget direkte sollys. For det bryder den sig slet ikke om. Nu er min plante klar til at komme videre ind i huset, og jeg vil da glæde mig til at se, at de nye skud her laver endnu flere flotte, skægge blade. Den er rigtig sjov. Tak fordi du så med.